genau im Schaukelpilz. Jetzt glaube ich genau im Schaukelpilz. Der Mann, der Kelly, ist mein Stammel aus dem Osterpuls. Die sind mal Osterschokolade. So, so gut. Wir haben sogar Skärmel. Voll Kalin. Skärfer. Jetzt habe ich den. Achso. So, Jeg skal bare lidt sukker. Jeg skulle egentlig have lavet salami, men den gedan laver vi bare næste gang. Og vi behøver ikke at vi behøver ikke at tage det her personligt, hvis man ikke kan lave det. Det her er bare noget dejligt, hvis man ikke har mælkeallergi. Laktoseintolerant, så går du skært op. Skal vi allerede lægge den her, og så laver vi den. Og så får vi lidt mere. Nu har du lavet en kante. Mangler vi skal bruge det. Vi har det her. Det her sidste stykke ost. Skal vi bare bruge, og så former vi den. Og så laver vi de her små sutte nuts. Og så har vi de her små lidt svarhånd. Som min papfar, han er i bad, og det er min mor også. Så laver jeg lige det her. Og så piller jeg lige det her op, og så har jeg lavet denne her. Så har jeg lavet denne her bøk. Så har jeg lige lavet denne her mad. Så tjekker jeg lige tjek, og så har jeg dungeon, og så har jeg lige dude, og dude. Det er faktisk, det er lidt kan vi lave. Er der nogen for jer, der hvis I ikke kan lide ost, så skal I ikke lave det her derhjemme. I skal bare ikke lave det her derhjemme, hvis I ikke kan lide ost. Og så nu tager vi dem lidt væk, og sådan, nu har vi lavet vores
Så venter vi, og så ser vi. Skal vi spise? Ja, den kan sgu. Ej, den er ulækker. Au, for helvede, der er den klam. Så fjerner jeg mor alt den bevismateriale, og så tager jeg dem vores i lækker. Hvis min mor ser denne her video, så bliver hun sgu lidt sur. Sådan. Vi ses i næste video. Hej hej.